Man skulle fandme tro, djævelen havde bygget det hotel. Nå, men direktøren er jo også præst. Ja, det er. Og ved I, hvad de er? Ja. Jeg er meget mistænksom over at skulle fortsætte med at arbejde her. Alt inventaret skal hældes over med vigevand. Napoleon render rundt med kufferter. Og nummerdamen oppe fra fyrstesviten træder vandet i swimmingpoolen. Jeg skriver.